Skærmbilledet med kalenderen kan godt se lidt uoverskueligt og overfyldt ud. Du kan gøre skærmbilledet mere overskueligt ved at ændre på det, der vises. For at optimere skærmbilledet skal du klikke på menuen Vis og klikke på menupunktet Mappeliste. Visningen af mappeliste er nu slået fra. Peg på grænsen mellem venstre panel og kalenderen. Hold venstre musetast nede og træk panelet til venstre ind til panelet er cirka halvt så bredt. Træk eventuelt på samme måde grænsen mellem kalenderen og månedsoversigten.